Velkommen til Nybyggerne, et byggeprojekt i Næstved, der skal sætte nye standarder for bæredygtige og arkitekttegnede boliger i Danmark. Projektet Nybyggerne giver en gruppe familier mulighed for at udvikle og bygge deres bæredygtige drømmebolig i et tæt samarbejde med udvalgte arkitekter, håndværkere og rådgivere. Byggegrunden ligger skønt, tæt på natur og by og med fantastisk udsigt. Boligerne kommer til at ligge i en tæt klynge og får tilknyttet et stort friareal, der kan udlægges til fællesarealer som blandt andet køkkenhaver, legeplads og boldbaner. I den nærliggende Kalbyri Skov og ved Karrebæk Fjord kan du nyde den enestående sydsjællandske natur med rig mulighed for løbe- og badeture, kajakroning og ridning. Efter få minutter på cykel er du i Næstved centrum. København kan nås på under en time i bil eller med tog. Vi søger lige nu familier, der har lyst til at være med i dette spændende, bæredygtige boligprojekt. Processen begynder til efteråret, og vi forventer, at husene står færdige et års tid efter. Hvis du vil vide mere om projektet eller skrives på venteliste, så klik ind på www.nybyggerne.info.